en sandhed, det er en meget stor glæde at være til stede her på Moesgaard i dag, hvor museet åbner sit sidste afsnit af sin permanente udstilling. Jeg er klar over, at der er gået et enormt arbejde forud, og vi har jo alle sammen været med til at se, hvordan museet langsomt åbner sig tilbage i fortiden og frem efter os, og været spændt på, hvordan man gjorde, når man kom fra den førkristne tid, den førskrivende, læsende tid, til middelalderen, som er den umiddelbare forgænger for den periode, vi selv synes, vi hører hjemme i. Samlingen fri os fra dåne for åbent.